Joel Felix, søndag eftermiddag blev det til en 4-1-sejr over FC Nordsjælland. Hvordan oplevede du sejren i søndags? Det var en vigtig sejr, hvor vi gennem kampen spiller god fodbold, spiller godt. Og vi får scoret på vores chancer på dødebold også, så det var en god dag. Ja, så er vi gået på landsholdspause på en solid 5. plads i 3F Superligaen. Havde du regnet med, at vi ligger der efter første halvdel af grundspillet? Jeg ved ikke, hvad jeg havde regnet med. Det havde jeg nok ikke, men vi har gjort det rigtig, rigtig godt, og det er selvfølgelig dejligt, men det er også vigtigt, at vi holder hovedet koldt og bliver ved med at have vores mentalitet, som vi har haft, og se på det kamp for kamp, fordi vi ved, at fodbold det kan gå hurtigt den ene vej og hurtigt den anden vej også. Ja, det ved du lidt selv om, fordi de sidste to kampe mod Vejle og Nordsjælland, der er du blevet skiftet lidt pludselig ind på grund af nogle skader til Kalsier. Hvordan er det sådan forholdsvis uventet at blive smidt ind i kampen? Jamen, det er jo noget, man skal være klar til. Men altså, når det sker pludselig, så skal man jo lige hurtigt omstille sig og være klar til det. Så det er noget, man... Det handler om hurtigt at omstille ens mentalitet til nu. Skal man altså stå ind på banen og udfylde de opgaver, som man nu skal. Ja, hvis vi kigger lidt på din egen præstation, så udefra set, så er du gået direkte ind og leveret en solid indsats. Hvad tænker du selv om dine to seneste indhop her? Jo, altså det er ikke så let at komme ind sådan pludseligt, så det har været fint. Altså, der er jo selvfølgelig altid ting, man kan gøre bedre. Men jo, det synes jeg har været fint. Og så til sidst er stemningen i truppen her, med en landsholdspause og nogle gode sejre her. Hvordan er stemningen i truppen? Der er god stemning. Det er der. Man kan mærke, men det har man kunne mærke i noget tid, at der er kommet noget selvtillid, og folk, vi har følelsen af, at vi kan være med. Og så handler det bare om, at vi fortsætter med at udvikle os, fordi vi har masser af ting, som vi stadigvæk kan blive meget bedre til.